Det første afsnit her, som handler om, hvem du er og hvem du i virkeligheden er, handler meget om vigtigheden af at virkelig kunne elske os selv, uanset hvad det er for nogle sider af os selv, som vi får øje på. Jeg tror, at når alt kommer til alt, så er et grundlæggende ønske hos alle mennesker, det er at blive elsket og accepteret som den, vi er. Og jeg tror, at det meste af vores liv er en rejse hen imod at føle os mere og mere elsket og accepteret som den, vi er. Og rigtig meget af vores liv bruger vi på at gøre alle mulige forskellige ting, forsøge at være alle mulige forskellige udgaver af os selv, alt sammen motiveret af at føle os elsket og accepteret som den, vi er. Vi kan se det i litteraturen også, og i teaterstykker, film osv. Der er det ofte grundtemaet, det at blive elsket og accepteret som den, man er. Ofte så vil man se en hovedperson i en film eller et teaterstykke eller en serie kæmpe hele sit liv for at blive elsket og accepteret. Og ofte så ser vi, at det er en kamp, som er dømt til at mislykkes. I hvert fald, hvis vi forsøger at få den kærlighed og den accept udefra fra andre. Jeg ved ikke, om nogen af jer så Krøniken, da den blev spillet i fjernsynet som serie for snart nogle år siden, hvor hovedpersonen hele sit liv forsøgte at gøre en hel masse forskellige ting for at blive elsket og accepteret af sin far. Og uanset hvad han gjorde, så lykkedes det ham aldrig. Og jeg tror, det endte med, at han tog sit eget liv. Og det var jo vældig tragisk. Men samtidig så må man også bare sige, at det var meget tydeligt, at det var en kamp, der var dømt til at mislykkes. Fordi den eneste, der kunne give ham den kærlighed og den accept, som han søgte, det var ham selv. Og det gælder for os alle sammen. At den eneste, vi virkelig kan få en blivende kærlighed og accept fra, det er os selv. Og paradoksalt nok, så når vi først virkelig har den for os selv, så vil vi automatisk også føle den for andre. Fordi så længe vi ikke virkelig føler den inde i os selv, så vil vi have meget, meget svært ved rigtigt at kunne føle den for andre. Fordi der vil hele tiden være noget inde i os, som vil stille spørgsmålstegn ved, om det her nu også er rigtigt. Uanset hvor meget andre mennesker prøver at elske og acceptere os, og fortælle os, hvor fantastisk det er. Uanset hvor meget kærligheden strømmer os i møde, så vil vi have meget svært ved virkelig at føle den, og kunne tage den ind, og kunne acceptere, at den kærlighed rent faktisk er rettet mod os. Det er vi kun i stand til, virkelig sådan, dybt i stand til, hvis vi kan mærke, at det virkelig er sandt i os, at vi er værd at elske, og vi er værd at acceptere. Og så længe vi selv kæmper imod det, og kæmper imod at elske og acceptere nogle af vores sider, så vil vi have svært ved at 100% kunne tage imod den kærlighed, der kommer til os fra andre. En lidt mere forenklet måde at sige det her på, det er, at vi er født med at være det hele, med at være både plus og minus, med at være det gode og det mindre gode. Vi er født med vores autentiske kerne. Og gennem vores liv, så bygger vi ret hurtigt forskellige filtre op omkring vores autentiske kerne. Og de to filtre, vi især bygger op, det er et filter, der hedder, sådan vil jeg gerne være, og et filter, der hedder, sådan vil jeg bestemt ikke være. Og de filtre, de bliver bygget op i det, at vi begynder at få feedback fra vores omgivelser på, hvordan vi er. Som helt små, som helt spæde, der har vi ikke evnen til at vurdere, hvad der er godt eller hvad der er skidt. Men ret hurtigt, så lærer vi fra vores omgivelser, hvad der er godt, hvad der er acceptabelt, og hvad der er mindre godt, og hvad der ikke er acceptabelt. Og vi får dannet en opfattelse af os selv om, hvem vi er.
Er vi rigtig meget den, vi gerne vil være? Eller synes vi er rigtig meget det, vi ikke vil være? Uanset hvordan vi danner vores kerne, så vil vi have lavet sådan en plus- og en minuskasse i forhold til det her, det vil jeg rigtig gerne være, uanset om jeg er det eller ej, eller uanset om jeg føler, jeg er det eller ej. Og det her, det vil jeg for alt i verden ikke være, også selvom jeg måske føler, at jeg nogle gange er det. Så vores liv kommer hurtigt til at blive lidt en kamp i forhold til, hvem vi gerne vil være, og hvem vi ikke vil være. Debbie Ford, som jeg oprindeligt blev inspireret til, til hele den her tankegang af, hun havde en rigtig god metafor, som jeg har brugt rigtig meget siden, der handler om, at vi bliver født på et kæmpestort slot. Og på det her slot, der er der alting. Der er både godt og skidt, der er sort og hvidt, der er lys og mørke, der er det hele. Og lidt efter lidt, så begynder vi, som det lille uskyldige barn, at undersøge et rum ad gangen. Først går vi ind i et rum, og der finder vi ud af, at der er dejligt at være. Vi får positiv respons på vores omgivelser. Og den kvalitet, vi er gået ind i, den udvikler vi mere og mere gennem vores liv. Så hvis vi nu for eksempel er gået ind i et rum, der hedder at have omsorg for andre, så bliver vi rigtig gode til at drage omsorg for andre. Vi bliver gode til at føle, hvad andre har behov for. Vi udvikler empati. Vi bliver gode til at hjælpe andre. Have fokus på, hvad er andres behov. Og det er jo en super god kvalitet at udvikle. Så vi lader døren stå åben, og vi bliver bedre og bedre til det gennem vores liv. Samtidig så kan det være, at vi går ind i et andet rum, hvor vi hurtigt finder ud af, at her er ikke særlig rart at være. Så vi skynder os ud, og vi lukker døren, og vi låser den, og vi smider nøglen væk, og så glemmer vi, at vi nogensinde har været der. Og det kunne være, at det rum måske hed omsorg for os selv. Så hver eneste gang, vi møder noget, enten i os selv eller i andre, der på en eller anden måde har relation til det at have omsorg for sig selv, så vil vi have svært ved at få øje på det, fordi så kan vi kun få øje på forvrængningen af den. Så ser vi måske i stedet for egoisme, eller selvcentrering, eller arrogance, eller noget andet, som er en forvrængning af det at have omsorg for sig selv. Og på den måde, så åbner vi og lukker vi en hel masse forskellige rum i vores slot. Og alle de rum, som vi har lukket og nærmest glemt, har noget med os at gøre. Det bliver så til vores skyggeboks. Det betyder, at det bliver til alle de egenskaber og kvaliteter i os, som vi har besluttet os for, at det her, det har ikke noget med mig at gøre. Så det gør jeg alt for ikke at være. Det kan også være, at jeg umiddelbart, at jeg faktisk rigtig meget ved, at jeg er dem. Og skammer mig rigtig meget over dem. Men det kan også være, at de er fortrængt så meget, så jeg ikke engang har en idé om, at det har noget som helst med mig at gøre. Så på den måde kan vi virkelig få lavet en skyggeboks med kvaliteter, som vi gør rigtig meget for at undgå at være. Sagt på en lidt anden måde, så kan man sige, at den du virkelig er, den ligger gemt bag den, som du gerne vil være, og den du for alt i verden ikke vil være. Så for at finde ud af, hvem du virkelig er, og for at kunne acceptere hele dig selv, så er du nødt til både at gå igennem det du gerne vil være, men også gå igennem alt det, som du for alt i verden ikke vil være. Og en for en, tag det op af skyggeboksen, kig på det, og find ud af, hvad det er for nogle fantastiske kvaliteter, som egentlig var udgangspunktet, da du i sin tid lukkede rummet. Fordi bag enhver negativ kvalitet, der findes der en positiv egenskab. Og det er vi bare ikke vant til at tænke, fordi vi er vant til at skubbe det så langt væk og foragte det så meget, så vi kun kan få øje på det negative af det. Så vi ikke er kommet om bag ved det positive, som oprindeligt var det, vi egentlig var inde at afsøge i det her rum, vi så lukkede og låste.
Hvis vi skal kunne være os selv og stå 100% ved os selv og vores sandhed, så er det rigtig godt at kunne balancere de to kvaliteter, jeg lige nævnte her i slottet. Omsorg for andre og omsorg for os selv. Når vi har omsorg for andre, kan vi have fokus på, hvad er andres behov? Hvad har andre brug for? Samtidig med, at vi også har kontakt til, hvad har jeg selv brug for? Hvad er mine behov? Hvor går mine grænser? Og vi kan, når vi står der midt i det hele, lige i balancefeltet, så vil vi være meget bedre i stand til at kunne sige ja, når vi mener ja, og sige nej, når vi mener nej. I stedet for, som rigtig mange af os ofte kan gøre, nogle gange få sagt ja, selvom vi egentlig mener nej. Og måske så på tidspunkter få sagt nej, hvor det i virkeligheden, kan man sige, i forhold til hele situationen, faktisk krævede et ja. Den balance er meget bedre for os at balancere på, hvis vi både kan omfavne det at have omsorg for andre, og det at have omsorg for os selv. Så alt i alt kan man sige, at hvis vi virkelig kan formå at skabe balance mellem at have omsorg for os selv og have omsorg for andre, så kan vi stå ganske fast, når forandringens vinde blæser. Og det vi skal kigge på i næste afsnit, det er, hvilke dækstrategier, hvilke masker tager du typisk på i forsøget på at skjule de sider, som må stå i vejen for, at du virkelig kan være helt dig selv. Og dermed også kan have ærlig og autentisk omsorg, både for dig selv og for andre. Jeg glæder mig til at se dig igen i det næste afsnit. Hej!